Hej, og velkommen til Spis de vilde planter. Det er blevet maj måned, det er midt i maj, og det er lige nu, at naturen bare emmer af lækre, lækre ting, man kan spise. Vi er taget til Salvadparken ved Roskilde Fjord, og her rummer naturen altså nogle rigtig fine små skatte, som vi skal ud og kigge på. Det vi skal kigge på i dag, det er døvenælle. Og det er vilde løg, også kaldet vilde porre. Og så er det vild purløg. Kom med. Vi er taget til Salvadparken, lidt nord for Roskilde by, ud til Roskilde Fjord. Og her har jeg fundet en meget dejlig og speciel vild spiselig plante. Det er nemlig den plante, som hedder skovløg. Og når jeg siger det sådan, det er det fordi, at i virkeligheden, så synes jeg måske, den burde hedde vild porre. Fordi når man kigger på den, jamen så ligner det faktisk en mini porre. Hvis vi kigger på, hvordan den ser ud, jamen så gror den jo ned i jorden. Vi finder den lige live lige om lidt. Men gror jo, kommer her ned fra jorden som en løg, ligesom en porre, og kommer op og ligner til forveksling et meget, meget stort græsstrå. Og herop kan man se, at en typisk indikation også er det her swirl, som jeg kalder det. Altså den her meget, meget flotte sådan spirallignende bevægelse op mod lyset. Og den vilde porre, den vokser her ved kystnære områder. Det må man sige, det her er. Og når man kigger på den, så ligner det først lige umiddelbart et stort stykke græs. Men når man kommer tættere på, så kan man se, at den har det her flotte swirl. Og at den også minder meget om en porre. Altså den er ligesom presset sammen her på midten. Og den har de her blade, som ligesom er foldet på midten og bevarer sin fals. Og så når man plukker den, så kan man se, hvordan den opfører sig fuldstændig, som man kender en porre. Her har jeg lige for sjov skyld prøvet at tage et stykke korn, et stykke græs derude fra marken. Og der kan man se, hvordan det også har samme form, at det ligesom det laver blade, deler sig, men det har ligesom mere en stamme, hvor når man kigger over på vores vilde porre, jamen så har det meget fladere form, meget mere fyldig form i midten. Det ligner jo også lidt en tulipan i virkeligheden. Og så er det jo altså duften, der helt klart afslører, at vi har fat i en vild porre. Både duften og smagen. Det ser ud som om det smager grimt, men det gør det ikke. Det smager bare utrolig stærkt. Det er porre gange 10, vil jeg sige. Her står den i græskanten, og jamen, som sagt, ligner jo egentlig til forveksling bare et stykke med vildt. Når man kommer tættere på, så ser vi the swirl, det her flotte, flotte spir. Og vi ser også på den her årstid en lille blomst på vej, som man altså også kan spise. Og så er der så hele det her med, at den vokser som en løg. At den vokser i en lille familie. Kalder jeg det. Det ved jeg ikke, om jeg er botanisk korrekt, men det gør den. Og hvis man skal ligesom hive den op, så kan det være godt at få selve knolden med op, altså selve løget med op, men så går den ikke videre næste år. Så man skal ligesom tage de store, eller bare plukke lidt af den. Så prøv lige at have respekt for planten, og lyt til, hvad den gerne vil. Men altså, hvis man gerne vil have den op, så kan det være en udfordring. Den er forholdsvis glat, og den vil nogle gange ikke slippe, og det vil den her ikke. Og så sker der det, at den her bare ryger med op, som I kan se her. Og så ved jeg allerede nu, jamen, jeg kommer ikke til at få løjet med op på den her. Så man kan selvfølgelig have en graveske eller sådan noget smart hejs med ud. Og ellers, der var en, der kom op her. Så må man tage den, der gerne vil slippe, hvis man skal have løjet med. Ellers så må man nøjes med at få plukket den lidt længere op. Og det er altså den her del herinde, der smager virkelig, virkelig intenst og virkelig, virkelig godt.
Og der er jo meget hår her. Man kan dampe den, og man kan spise den rå. Man kan snitte den. Man kan koge den. Man kan gøre, hvad man vil med den. Det smager fortræffeligt. Dejligt, sundt. Virkelig potent. Der er sikkert mange andre ting, man kan gøre ved den. Men for nu... Smuk! Fantastisk! Dejlig dansk plante. Skovløg! Fuck! Der vokser her kystnære områder, og altså nu har jeg givet en reklame. Man kan altså finde den. Det er stærkt. Her ved Roskilde Fjord. På min vandring herude ved fjorden, der er jeg også stødt på en anden sjov plante. Lille fætter. Man kunne næsten sige, at det var skovlods fætter. Det er det vilde purløg. Og purløgen, som er vild, står her og er ganske vild faktisk. Med sine små anderledes swirls, end vi lige har set det. Med krummelure og fangearme. Og igen, når man bare ser det lidt større landskab, jamen så lægger man måske ikke lige hurtigt mærke til den. Men når man ved, hvad jeg også ser og kigger efter det, jamen så kan man jo faktisk godt lige pludselig opdage, jamen hov, der sker der noget andet end et græsstrå. Prøv at se, hvor fantastisk den er. Det er super vildt det her og spændende. Jamen, du kender jo sikkert purløg derhjemmefra, og den her får også nogle flotte lilla blomster. Den er rund i sin form, eller man kan sige, at den har et hul herinde i midten, som vi har set det også i sødskærm. Men ellers så foregiver den sig at være mere rund og meget mere mørkegrøn end den porre, vi lige har fat i. Og så står den jo ellers der, egentlig flot og rank, som vi kender den også fra butikkerne. Men altså har den her lidt blålige grønne tone her af en større en. Så meget, meget smukt område med vild kørvel og bare almindelig græs, hvis det findes. Vi har brændenælder heroppe bagved, og så lige her, så har vi altså vores fætter vild purløg. Og hvordan plukker man sådan en fætter? Jamen, man spørger selvfølgelig planten, hvordan vil du gerne plukkes, hvis den overhovedet vil plukkes. De her er næsten på nuværende tidspunkt lidt for store til at plukke, fortæller planten mig. Så vi skal altså ud i nogen, som er lidt tyndere, fordi vi vil jo egentlig bare have den som krydderi, som spice. Det er jo ikke en grøntsag som sådan. Så det kunne være noget med at dykke ned her og bare plukke en god håndfuld. Sådan, for lidt ekstra andet lækkert med, som vi kan sortere derhjemme. Oha, og der er det jo altså igen, det er jo simpelthen, det er jo duften, venner, her, som, og saften, som afslører, at vi har fat i vild purløg. Jeg ville ønske, at jeg kunne sende duften videre til dig derhjemme. Og det er jo simpelthen bare at choppe den op, putte den på en æggemad, hvis man spiser sådan noget, eller tomatmad, andet lækkert, salat. Jeg dejser lige om. Nu skal vi videre til en lidt anden fætter. Vi har haft gang i brændenælden på et tidligere afsnit, og nu skal vi over til brændenældens fætter. Nemlig, jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder det fætter. Det er nok bare lidt sådan vestegns slang, fordi jeg ved faktisk ikke botanisk set, om de er i familie på den måde. Men døvnælden, det er jo, hvis jeg skal blive jargonen, brændenældens sådan milde fætter på den måde, at hele pointen med, den hedder døvnælde, det er jo, at den ikke brænder. Så den skal vi også se på nu. Den er meget smuk og har en helt anden energi end brændenælden. Døvnælde vokser her side om side med brændenælden og ligner jo til forveksling den store nælde, men se så her, de smukke, smukke, smukke blomster. Og jeg kan simpelthen bare tage ved den. Jeg kan simpelthen bare
røre, og jeg kan spise. Man kan spise den. Den har lidt lilla derinde i midten. Meget, meget fint. Det kan man jo blære sig med til sine venner, der ikke kender forskel. Meget, meget smuk plante. Gratis. Har en meget, meget mild smag. Ligner brændenældsmagen, men mildere. Og man har altså ikke det her, der stikker. Det vil sige, at man kan plukke den og være sammen med den på en helt anden måde. Døvnælden er en meget, meget smuk plante og har en meget høj spirituel energi. Hvad fanden betyder det? Prøv at gå ud i naturen. Prøv at sætte dig med den. Prøv at være sammen med den. Den bringer simpelthen nervesystemet i ro. Man slapper af. Og så kan den spises. Og blev myren af. Her blandt gode plantefælder. Magnesium. Og zink. Og andet lækker. Hyld på vej. Og mælkebøtte omkring mig. Vil jeg sige tak for et dejligt afsnit. Kom mig, du søde Mille. Det er lidt frisk vejret. Det er blevet mig, og der er masser at spise derude. Ha' en god dag.